Hey, hey. Skal du med? Jeg skal mod vest. Velkommen. Så kører vi sgu. Hvad skal du? Mod vest. Jeg ved, hvem du leder efter. Jeg ved, hvem du leder efter, og hvor han er på vej hen. Okay? Hvem? Han havde kraftedeme to af de der billetter. Ind til byen. Må jeg spørge dig om noget? Har du tænkt over, hvad du egentlig ved derinde? Giv mig billetten. Og tænk så langt.